se. Ja. 1, 2, 3. Alle får en der. Alle lægger sig spidsen. Hvorfor han for Valby? Jeg vil gerne kommentere, at Jeppe har læst spillet fuldt. Pas dig, der går til Danmark der. Gå i knæ. Kom op her. Så skal han så ud igen. Det vil vi godt have afviklet lidt hurtigere, de der Estalina på den måde. Så kører den ned på det samme. Du vil sten, så er det Jeppe. Jeg vil lige se. Jeg vil lige se. En time-out hver i finalen. Du så med 100% chance, når han bare vil. Han sagde jo, at han også skal sten Jeppe. Og det er jo lige, at jeg ikke har mødt ret. Nå, jeg er så lige ved nemt at læse.